stå, så starter du bare forfra, så siger du bare cut, og så Ja. går vi bag. Ja. Take 4. Hvis du bliver ved med at gøre det, du altid har gjort, så opnår du det samme resultat hver gang. Hvis du ønsker at ændre det, så har du chancen med et forløb i lyngemetoden. Kom ud i dit hamsterhjul. Jeg hedder Hanne, og med mig som din mentaltræner, så får du hjælp til at arbejde dybt ind i værktøjerne, og du får indsigt i egne problematikker og hjælp til at ændre gamle, uhensigtsmæssige vaner og mønstre, der måske fejlagtigt forveksles med personlighed, men som hindrer dig i at få det liv, du drømmer om, helt uden bekymringer, overtænkninger, vrede, misforståelser eller manglende opnåelse af resultater. Du får simpelthen dannet helt nye mønstre og vaner til et mere glædesfyldt mindset, og det sætter dig fri. Du vil stå stærkere i dig selv. De bedste resultater, det opnår du ved selv at arbejde i dybden og følge de konkrete anvisninger, der er. Jeg hjælper dig med at holde dig fast gennem hele forløbet ved at skubbe dig kærligt og ærligt. Vi aftaler at tage samtalerne per telefon, via Zoom eller hos mig. Jeg er fleksibel på dage og på tidspunkter, og jeg glæder mig rigtig meget til at hjælpe dig igennem. Vi ses. Godt.